Hop med på bordet her, så herovre. Jeg tror lige, vi skal flytte sodavandet. Vi skal flytte alt det der jo. Okay, mere. Vi skal beskytte tv'et. Så vi skal lægge nogle puder derovre, så vi ved, at jeg skal i hvert fald ikke den her herovre, så ved jeg, at den er herovre. Jeg er bange for, at det vil tv'et. Må jeg også gerne kaste med den her? Nej. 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 Og hvor er der bygget tom? Så det er der lige at tage kigge på. Nå, det er stolen. Det er virkelig godt. Hvor ramte jeg dig? Det er sødt. Jeg ved, hvor du er. Hvad er det? Okay. Ej, jeg mener stop. Er du okay? Nej. Hvor ramte jeg dig? Hvad tror du? I nederne? Det er så lidt bedre. Ved du? Det føles som om... Jeg ved godt, hvis det er også her. Din bitch. Ramte jeg dig det forkerte sted? Lige bitch i løgn. Jeg kan godt lide mig med den der baseball. Du flækkede. Du flækkede det. Seriøst. Du ramte det egentlig helt. Det gør du ikke. Jeg tæver hvis du tager sådan noget mere på mig. Var det lige plet? Ja. Du kunne mærke det. Ligesom du det føles ikke som om det er oppe i halsen. Så var det godt. Det smager dejligt. Den ramte plet dit svin, mand. Tæv. Au. Din bitch. Du står og griner, mens det lider. Dit svin. Hvordan var det, at hvis du blev ramt der? Oh my god! Jeg retter ikke det her. Nej, jeg ved det, jeg kan bare... Hey, du skal.
Jeg skal fortælle det. Hvor fuck din bitch med din frontshow. Så prøv at føre den. Au! Ja, der er så pas på, August. Au. Nej. Din bitch bliver rammer. Og jeg havde ikke dit ting. Hold kæft. Jeg er bange for det nu. Det gør du ikke. Vil han tage væk? Se med. Okay. Du er Skywalker. Ocean. I am your father. You bitch. Han stopper ud dit svin. Den må du bruge, det er ikke, jeg mener det. Jeg grebet et tjek. Min pik. Jeg har selv den nakken. Men jeg skal skide. Et monster, der skider i nok som en mor, være meget sjovt. Det der skulle vi have filmet. Ja. Ja, men det kan nok ikke se på den her vinkel. Nu kommer det der klassisk musik. Det er spændende musik. Monsteret er ødelagt. Hey, venner. Jeg tager mig svin. Okay, så du kan ikke se forskel på mig og den her. I hans serviette. Tag mig bare. Dit ting skader mig næsten mere, end du gør. Og dit. Ja. Pizza! Skal vi stoppe? Vi stopper. Vi ser den bagefter. Jo.